Nu klikkede jeg på tilføj mål, og så har jeg to muligheder. Enten så kan jeg selv formulere nogle mål og skrive dem her i det hvide felt hernede. Eller jeg kan hente mål for UVM, og det gør jeg her. Så skal jeg først vælge et fag, og det er jo dansk, jeg har med at gøre. Og jeg skal også vælge et klassetrin. Og så har jeg mulighed for at indsnævre mine muligheder. Vi skal have om essays, så nu prøver jeg lige at se, om læsning var noget af det, jeg forestillede mig, at vi skulle lære af det. Og jeg kan så kigge igennem her. Og I kan se, at de orange tal, som står i tredje sidste linje eller sådan noget, der står, hvornår jeg sidst har brugt dem. Og dem, jeg gerne vil vælge, dem sætter jeg bare flueben i. Der er ikke nogen af dem her, jeg har brugt før, fordi jeg har jo ikke lavet en årsplan på den her klasse før. Det kan også være, at jeg, når jeg kommer længere ned, kommer i tanke om, at jeg slet ikke vil have nogle af målene for læsning, selvom jeg har klikket dem. Så scroller jeg op igen, og så vælger jeg fremstilling i stedet for, hvis det var det, der var vigtigt. Og læser igennem, hvad for nogen vil jeg så hellere have. Og sætter flueben i dem, der passer. Allernederst trykker jeg på den orange, tilføj de valgte mål, og så ligger de i mit forløb. Og jeg husker at trykke gem og luk. Så kommer jeg ud til min ugeoversigt igen, og når jeg kører cursoren ind over, kan jeg se min beskrivelse fra før.